til Horsens Kunstmuseum i dag, hvor vi skal åbne udstillingen Dark Matter, som er et samarbejde mellem Katrine Rappel Davidsen og Nicoline Liv Andersen. Og en speciel velkomst til Nicoline og til Katrine, som jo har lagt hjerteblod i en grad, som gør, at vi kan stå her i dag og åbne en helt fantastisk udstilling. Her på Horsens Kunstmuseum kender vi jo både Katrine og Nicoline mest lidt hver for sig. Historien med Katrine går helt tilbage til 2003, hvor Katrine fik vores Venneforeningens kunstnerpris. Og mit kendskab til Katrine går så lidt længere tilbage. Vi kan ikke helt huske, hvornår det var. Men jeg mødte Katrines billedkunst på hendes afgangsudstilling, som dengang fandt sted i Kunstforeningen København, hvor jeg var dommer i en prisoverrækkelse. Jeg synes jo, Katrine skulle have haft prisen, men det fik hun ikke, desværre. Men jeg blev så vild med Katrines billedverden, at det overbeviste vores daværende bestyrelse af Venneforeningen om, at hun selvfølgelig skulle have vores Venneforeningspris. Så vi udstillede Katrine i 2003, og vi var så glade, at det gentog sig i 2008 og senest i 2016. Og også dem, som kender os, de ved, at når vi laver udstillinger med kunstnere, så er det fordi, at de er præsenteret i samlingen, og det er Katrine selvfølgelig i høj grad blevet gennem årene. Og det samme gør sig gældende for Nicoline Liv Andersen. Der starter bekendtskabet så på en lidt anden måde. Jeg har jo en gang i mine yngre dage læst i Damebladet en gang imellem. Det skal jeg ikke lægge skjul på. Det skal jeg ikke så tit mere. Og der havde jeg stødt på Nicoline Liv Andersens værker i en eller anden sammenhæng. Og jeg kan huske, at Nicoline sad nede på kontoren, kom på besøg og forsøgte at sælge os en udstilling, der hed Sukker. Vi var meget tæt på, at vi gerne ville gøre det, men min daværende håndværker synes udfordringerne var lidt for store, så derfor endte det med ikke at blive det, men det endte med en invitation til Nicoline om at lave en udstilling her i huset, og det gjorde vi så første gang i 2011, en meget stor udstilling, og i 2014 gentog vi succesen og lavede endnu en udstilling. Nicoline er også i samling. Ideen med at bringe Nicoline og Katrine sammen, af en eller anden vildfarelse, jeg fik på, eller ikke vildfarelse, det er måske så meget sagt, men når jeg ser det på den måde, så er det fordi, at her jeg er ikke normalt et museumsmenneske, som kuraterer udstillinger eller udtænker idéer, som jeg mener, at kunstnere skal udføre. Men Katrine har en baggrund som rigtig billedkunstner, hvis vi skal bruge det ord, men med en berøring med modebranchen og tøjbranchen. Nicoline er uddannet tekstildesigner, beklædningsdesigner, tror jeg det hedder, men med en helt klart kreativ måde at arbejde på, og med en produktion, som også rækker over i billedkunstverden. Derfor synes jeg, det var genialt at bringe de to mennesker sammen. Men jeg skal straks sige, at begejstringen den var størst på min side igennem en række år, vil jeg sige. Men lige pludselig, så var der hul igennem. Og vi mødtes på Atelier September i København og drak kaffe og blev enige om, at det her projekt, det starter vi. Det har så kørt i nogle år, og blandt andet resulteret i, at Nicoline og Katrine har siddet sammen på Statens Værksteder i København og arbejdet sammen i 3 måneder. Det er en lang proces, og det er selvfølgelig en proces, hvor der har været lidt småbump på vejen, og det er der jo alle sammen, eller i alle mulige sammenhæng, når man laver udstillinger. De bump, dem noterer vi som værende overstået, og vi i stedet for meget gerne, hvad hedder det, fokusere på det resultat, der er kommet ud af det projekt her. Jeg vil bringe en meget, meget stor og meget, meget varm tak til jer begge to. Det er utrolig høj kvalitet af værker, I har præsteret, og det, der er kommet ud af den udstilling, som for mig at se, sætter lidt nye grænser for, hvad vi kan præstere her på Horsens Kunstmuseum. Jeg vide, om man nogensinde lærer sig selv at kende sådan rigtigt, eller i hvert fald accepterer en som den, man er. For er det ikke sådan, at man altid er i en eller anden form for indre forandring, eller at man til evighed kan blive overrasket over egne valg, eller fortryde sig bitterligt nogle handlinger? For sådan har jeg det. Jeg irriterer mig altid over småting, jeg har gjort, som jeg ikke skulle have gjort, eller ikke har gjort, som jeg skulle have gjort, eller som jeg har sagt, som jeg ikke skulle have sagt, eller ikke har sagt, som jeg skulle have sagt, bare på en helt anden måde, end jeg ville have gjort. Så kan jeg ligge vågen en hel nat og vende og dreje mig, sukke og hyperventilere og hade mig selv og tænke, åh nej, åh nej, åh nej, hvor er jeg dum.
I stedet for bare at være glad for, at jeg valgte de høje guldkobberstøvler og ikke de flade sølv. Det er nok bare sådan, jeg er. Men selvom der selvfølgelig har været bump på vejen og svære udfordringer, og den evige tvivler til tider har huseret i mit indre, skulle jeg arbejde med store formater eller små formater? Skulle jeg komme noget blåt, brunt eller gult ind, eller holde mig sort-hvid? Så har jeg ikke et eneste sekund været i tvivl om, at jeg ville dette projekt, og jeg for første gang ville skære al beklædning fra og lade et tekstilt arbejde stå alene. Jeg elsker at fortælle historier med tekstiler, og har en lyst til i hvert projekt at udvikle mit udtryk gennem forskellige håndværksteknikker, og har i mange år flyttet med tanken om at prøve at væve. Derfor så var det af en helt særlig betydning for mig den dag Christian ved et tilfælde kom cyklende ned af en af vejene i vores lille kvarter derhjemme, og på fortovet så en gammel væv stående med et skilt tapet fast på, hvor der stod "Gives væk". Det var på en måde en slags tegn for mig. Derfra har væven været en fast bestanddel af vores oppakning, når vi for eksempel har skulle på sommerferie. Og da jeg valgte at mixe væv med strik, så var strikkepinde med mig, hvor end jeg gik. Forældremøder, stranden eller derhjemme, når ungerne var puttet. For jeg kunne hurtigt se, at dette projekt, som alle andre projekter, jeg har lavet, ville blive en slags El Camino for mig at betræde. Og så var der ikke plads til spildtid. Kære Horsens Kunstmuseum, Julia og Claus. Det betyder så uendelig meget for mig, at I har bakket mig op i efterhånden lang tid. Første gang jeg var herovre, var Fauna kun lige begyndt at sige sine første ord, og Dione voksede i min mave. Og nu er de efterhånden lange bønnestager. Jeg har altid kunne komme til jer, når jeg har været i tvivl om noget, og I har altid kommet med et råd og givet mig tid. Og det er jeg utrolig taknemmelig for. Så tusind tak. Jeg vil bare også sige, at jeg har jo været her i huset i simpelthen så mange år, og har også været super glad for den støtte. Og de frie hænder, som I altid giver til mig, når jeg kommer. Og det er jeg også rigtig taknemmelig for. Jeg har arbejdet som billedkunstner i 20 år, og for mig så er kunsten en måde at kunne udvikle, altså det der er så fantastisk ved kunst, er på en eller anden måde, at alt er muligt og alt kan ske. Og når man har arbejdet så mange år med kunst, så er man nødt til at blive ved med at bevare nysgerrigheden, og kunne formidle den til sit publikum også er rigtig vigtigt for mig. På en eller anden måde, så arbejder jeg, har altid arbejdet med transformation. Men hver gang jeg laver en udstilling, så kommer der et nyt led til, og det er sindssygt inspirerende og spændende og voldsomt og vildt, hvordan kunst, altså hvordan på en eller anden måde, at man kan blive ved med at udvikle sig, selvom man egentlig taler om den samme ting. Med Dark Matter havde jeg lyst til at dykke endnu længere ind i kroppen, kigge op på himlen, være nede under jorden, i virkeligheden arbejde med alle de ting, som vi ikke kan se. Og det er jo igen det her med at lade kunstværket stå og tale for sig selv, for det er det, jeg håber, at I som publikum kan følge jeres egen proces og ligesom gå ind under huden på, hvad det vil sige at være vidne til den tid, vi lever i også. For jeg tror, at kunsten er mere vigtig end nogensinde. Den er ikke måske i stand til at være revolutionerende og skabe de store forandringer på den måde, men vores forhold til naturen og vores forhold til hinanden og vores forbundethed, tror jeg, er det allervigtigste lige nu i den tid, vi lever i. Sådan så altså længe leve kunsten og længe leve, at vi ligesom har kunsten i den tid, vi lever i. Så det var bare det, jeg ville sige.